Vi har fået et spørgsmål inde på minmave.dk i vores spørg jordmoren tråd. Det er fra en bruger, der er anonym, og hun spørger. Nu har jeg forsøgt at føde vaginalt 2 gange, men begge gange er endt ud i akut kejsersnit. Hun vil så godt vide, hvad som er hendes 3. gang. Kan hun prøve at føde vaginalt, eller er det 2 ligesom kørt? Mm. Det er et vildt godt spørgsmål. For når man møder op i sundhedsvæsenet med 2 kejsersnit bag sig, så vil man sådan rimelig prompte blive anbefalet at få et kejsersnit igen. Mm. Når man kigger på sådan forskningsundersøgelser og opgørelser over, jamen hvad sker der egentlig, hvis man føder vaginalt efter 2 kejsersnit i forhold til efter 1 kejsersnit, er det så meget farligere? Mm. Det er lidt farligere. Eller der er en lidt større risiko for den komplikation, som er den mest alvorlige, som er, at ens livmor den brister i arret under fødslen. Den risiko er lidt højere, hvis man har 2 kejsersnit bag sig, end hvis man kun har 1 kejsersnit bag sig. Mm. Så man kan sige, der er egentlig god grund til at anbefale et kejsersnit mere, men at lave en kejsersnitoperation, som jo er en stor maveoperation på en kvinde, der har arvæv for 2 kejsersnit bag sig, er heller ikke lige ud af landevejen. Så man kan sige, at man er i en situation, hvor der er 2 muligheder, som ikke nødvendigvis er specielt fordelagtige i nogen af dem. Det betyder jo ikke, at man ikke kan få lov at få flere børn, fordi man har fået 2 kejsersnit i langt de fleste tilfælde. Uanset om man vælger den vaginale fødsel eller kejsersnittet, så går det godt. Men når man har fået 2 akutte kejsersnit, så kan man også gå ind og kigge sådan helt individuelt på lige præcis årsagerne til de her kejsersnit. Hvad var det, der var på spil? Mm. Fordi nogle kvinder, der har fået 2 akutte kejsersnit, der må man sige, der er simpelthen en skævhed i dit bækken, der gør, at babyer de drejer sig skævt. Og derfor så forventer vi, at 3. gang vil der ske præcis det samme, og du vil få behov for et akut kejsersnit. Så er det bedre at lave et planlagt kejsersnit. Ja. Men det kan også være, så at sige, sort uheld, at man har måttet lave akut kejsersnit de her 2 gange. Det kan have været på baggrund af dårlig hjertelyd hos barnet første gang, og noget andet anden gang, hvor man ikke siger, det sker med sikkerhed igen, men hvor man siger, vi ved ikke, hvorfor du var så relativt uheldig, at det måtte ende sådan de her 2 gange. Du kan godt forsøge at føde igen, men det er en enorm individuel samtale, man skal have, og de fleste, der har fået 2 akutte kejsersnit, er egentlig ikke specielt interesseret i at forsøge sig en gang, en 3. gang med den vaginale fødsel, og derfor så er udgangspunktet som regel, når man kommer ind, og man vil altid, når man har fået kejsersnit tidligere, samtidig med gennemscanningen, blive kaldt ind til en lægesamtale, netop for at planlægge, hvordan skal dit fødselsforløb være, hvis man har fået kejsersnit 1 gang, skal du have kejsersnit igen, skal du føde vaginal, hvis man har fået kejsersnit 2 gange, så er det som regel med de briller på, der hedder, hvad for en dato skal vi planlægge dit 3. kejsersnit. Ja. Men det betyder ikke, at man til den samtale ikke har lov at sige, lad os tale lidt om vaginal fødsel efter 2 kejsersnit. Jeg vil gerne høre mere om lige præcis mig og min situation og have en individuel vurdering af, om det giver mening, at jeg kunne forsøge mig. For de findes derude, dem der føder vaginal efter 2 kejsersnit, og som faktisk lykkes med at føde vaginal. Så det findes, og det sker, de historier er der. Men der er også kvinder, som forsøger at føde vaginal efter 2 kejsersnit, og som ender i akut kejsersnit. Mm. Så det er rigtig meget op til, kan man sige, at få en individuel samtale i forhold til en selv med den læge, den fødselslæge omkring gennemscanning, midtvejsscanning. Ja, så jeg vil helt sikkert sige, tag emnet op, sådan så I kan få det berørt, få lavet en individuel vurdering af dig. Fordi den dør er ikke lukket. Den står meget lidt på klem. Tak for svaret, Stine. Værsgo.